Joe. Landforskere i helvede på rindlægge. Kører helvede til. Hvis I har en stand, eller hvor er de aldrig igen? Aften, der er jo truppet et råk. Det har jeg også. Har du ikke? Fik da en kold ind kl. 8. Åh nej, jeg kan tage et lyd. Jeg har lige røget en snaps i går. Når man skal, der skal prøve at køre det over sted. Hvad siger du? Man måske skal prøve at komme det over. Kæmpe stås. Hvad? Vildt derude med stås bare.